Hej folkens, så bliver det tid til en anmeldelse mere. Den her gang, der har jeg fået tilsendt en væske fra Din Nielsen inden for Selvblander. Og det er en, han kalder for Virgin Birth. Og det gør han af den grund, at det er den første vellykkede væske, han har lavet. Så det er lidt spændende at se, hvad det er. Ud fra opskriften skulle det være 3% Seven Leaves for Flavor Art, 3% Vanilla Tahiti for Flavor Art, 1% karamel og 1% Vanilla Cream. Væsken her, den er blandet i en 70-30 på 24 mg. 24 mg, det er så lidt mere, end jeg plejer at dampe. Jeg damper til dagligt omkring 16. Så det her, det bliver en lidt stærk smag at få, men vi prøver. Og så får jeg en lille udfordring her, fordi at der er tilsyneladende ikke nogen dryptud på. Og den jeg har, den passer ikke. En spritny C4. Nu ser jeg, om jeg kan få noget væske på, uden at hælde det ud over alt andet. Ja. Indtil videre ser det meget fornuftigt ud. Og igen som sidst, C4 på Ego-batteri. Prøv at smage på sagerne. Den har en smag, der er lidt svag af tobak, og man kan godt smage vaniljen. Karamellen, den er ikke så kraftig, hvilket jeg synes er positivt. Jeg har selv lavet et par væsker, jeg har skruet lidt på med noget vanilje, eller med noget karamel, og det har så været fra Innovera, hvilket er meget kraftigt. Så den er faktisk dejligt balanceret. Jeg tror godt, det kunne være en, man kunne gå og dampe til dagligt. Den virker ikke som noget, man bliver træt af. Den er sgu god nok, din. Jeg vil klart anbefale at prøve at lave den, specielt hvis man har aromaen af det ikke. Den går bestemt ikke galt i byen. Så tak for prøven, og hvis der er spørgsmål, jamen, så skriv endelig. Og så til den sidste ting. Nu skal jeg lige hente noget. Jeg troede jo lidt med en konkurrence, og det drejer sig om, det er, at jeg har lavet vanillin, og konstateret, at sådan cirka 20 af dem her kommer jeg nok ikke til at bruge i min levetid. Så tænker jeg på, hvis jeg beholder de 15 af dem selv til at starte med, og så kan vi lave en lille konkurrence, der lyder på, at kan I fortælle mig, hvor musikken i introen og outroen den kommer fra. Så de første 5, der sender mig en PM, de får tilsendt hver sådan en her. Og jeg kan afsløre så meget, at det er fra et computerspil, og det er oprindeligt fra Commodore 64-tiderne. Det er lige blevet genudgivet i en ny version, og den oprindelige version er en slåskamp med Nintendos daværende mest populære spil. Så gæt løs derude, og god dag. Hej igen.